Vi er de eneste PT i Danmark, der har lov til at mærke vores produkter med deklareret samarbejde med Astma Allergi Danmark. Og det er vi selvfølgelig meget stolte af. Det er vigtigt for os, at folk sover godt. Quills of Denmark er en 13 år gammel virksomhed med produktion i Vamdrup ved Kolding. Vi producerer dyner og puder med naturfyld. Vores nyeste kollektion, Pure & Care, er deklareret med Astma Allergi Danmark. Det er vigtigt, at produktet er så rent som muligt, så man undgår støv. Vi har alle funktioner tilgængelige på adressen. Det er indkøb, salg, kundeservice, produktion, marketing, forsendelse. Det er alt sammen med til at gøre, at ordrene hurtigere kan ekspederes igennem. Særligt til nærmarkederne er vi leveringsdygtige inden for kort tid. Vi vil gerne sammen med vores kunder skabe et højere vidensniveau ude i butikkerne, som gør det lettere at rådgive forbrugerne til at vælge det rette dyne eller den rette pude. Hos os er det vigtigt at have nogle gode kunderelationer. Det er ikke kun et kunde- og leverandørforhold, men det er tale om partnership, det lægger vi vægt på. Det er vigtigt, at vi får de rigtige varer ud til den rigtige pris, med den rigtige support og den rette service.